28-årige Severo López er uddannet berider i Spanien og har i de sidste år reddet for Helgstrand Dressage i Aalborg. Da han kom til Danmark, var han helt ukendt, men han kom lynhurtigt på alles læber med sine mange spektakulære sejre i unghestechampionater og VM for ungheste. What? Og det er ikke kun de unge, Severo kan uddanne, for ved OL i Rio red han sig helt sensationelt ind på en femteplads på Lorenzo, der havde sin første internationale Grand Prix debut samme år. Especially the last years, for how many things been happening, the feeling is really amazing.